Hej, det er Sneglefar og Dakkepadderen. Der skal jeg prøve 2 Pringles igen. Den her gang er det den her paprika med Super Mario, og hende der hedder Prinsesse Peach. Den ser sådan her ud. Så er der den anden, og det er faktisk en fan af min kanal, der anbefaler, at hvis jeg fandt den her variant af Pringles, ville han anbefale, at den var god. Så det var rent helt, jeg fandt den i en 3,65 eller noget andet. Så nu se en gang. Det er den her, der hedder Cream Cheese and Herbs. Den ser sådan her ud. Lad os starte med den der med paprika og Super Mario. God paprika duft. Lad os tage smagen i gang. God paprika smag, hvilken overraskelse. Det er faktisk godt. God kryddering. Lad os tage den der Cream Cheese and Herbs, altså krydderier. Ikke så meget duft. Lad os tage smagen i gang. Den er forkant. Ja, lige tyre munden. Interessant, men man møder sådan af cream, så cremet ostesmag, sådan lidt, men ikke for voldsom ostesmag. Og så kommer sådan underliggende, sådan lidt krydderier. Meget interessant. Er vi over i noget rosmarin og oregano måske? Svært at sige. Synes ikke, det er timian. Spændende. Jeg tager lige en mere, fordi den er lidt mere sådan svær at definere. Helt sikkert. Rosmarin, tror jeg. Smager i hvert fald godt. God blend af cream cheese og de der krydderier. Det er faktisk godt. Kan jeg faktisk godt forstå, at han anbefalede ham fanen, og tak skal du have for det. Altså, den smager faktisk rigtig godt. Altså, jeg har ikke stødt på en chip, jeg ikke kan lide nogensinde, lige meget mærket, men den her er i hvert fald også god. Men i sidste ende, det er jo smager ved at have. Så er der 2 mere næle, som man siger. Indtil vi ses igen, så må I have det godt.